Hej og velkommen. I dag skal du lære at tegne programmet, der hedder Paint. Paint ligger som et gratis program i Windows, hvis du har Windows. Jeg er faktisk gået ind på Paint her allerede. Men hvis nogle gange så ligger den her i værktøjslinjen, og hvis ikke den gør det, så kan jeg vise dig en anden vej, hvor du kan finde den. Jeg vil starte lige med at kigge her. Jeg kigger aldrig her, fordi jeg bruger faktisk altid den anden vej, når jeg går ind. Og jeg synes ikke lige, jeg kan se den her. Eller også så har jeg bare ikke tålmodigheden til den. Måden jeg går ind på, det er, at jeg går ind i min billedalbum. Så tager jeg bare et tilfældigt billede. Det kan være hvad som helst. Tager det her. Og så siger den i menuen åbn med. Så kigger jeg lige på åbn med. Så går jeg ned i Paint. Så åbner den her. Så kommer mit billede. Det kan godt være, at mit billede bliver meget, meget stort, når det åbner. Og det er jeg jo ikke interesseret i. Så jeg går op i filer. Og så trykker jeg på ny. Og så kommer der en ny. Og den her, jeg lige har her, den har jeg valgt at rotere sidste gang, jeg lavede noget, og det vil jeg ikke, fordi jeg vil faktisk gerne vise dig både, hvordan du gør billedet større, og hvordan at du kan, hvordan det er vigtigt, du også lige ved, hvor stort det skal være, hvis det skal være normal størrelse. Men nu vælger jeg lige at gøre billedet større, så hvis du lige lægger mærke til, at der er en pil der til højre, så trækker jeg den pil, så får jeg gjort papiret større eller bredere, hvis man vil. Og så her for neden, der er sådan en prik på papiret, og pilen er der igen for neden, og så trækker jeg også lige her. Det vil jeg faktisk gerne have, at min tegning fylder hele siden, nu hvor du skal kigge med. Så nede i højre hjørne hernede, så står der 100%. Og vær lige opmærksom på, at den står på 100% og ikke for meget eller for lidt, fordi hvis du kommer til at gøre den for meget, så bliver din tegning meget lille, når du gemmer den. Og hvis du kommer til at gøre den for lille, så bliver det rigtig, rigtig svært at tegne. Så hold den lige på 100%. Ja, kom. Jeg trykker lige på plus. Sådan der. Hvis du så kigger herop til venstre, ikke helt op i hjørnet, men sådan herop til venstre, så vil du se, der er en blyant og en malerspand, et A og en pensel, et viskelæder. Jeg er egentlig ikke helt klar over, hvad det der er for en dims. Jeg bruger den aldrig, og et forstørrelsesglas, det bruger jeg faktisk heller aldrig. Blyanten og penslen, de har faktisk to forskellige, hvad kan man sige, egenskaber. Nu prøver jeg lige at tegne en streg med blyanten her. Og det er en meget tynd streg. Jeg vil virkelig fraråde dig at tegne med tynde streger, fordi pixeleringen er utrolig dårlig. Nu vælger jeg den tykkeste streg, jeg har her med blyanten, og så viser det lige, når jeg maler med penslen. Den skal også lige være den tykkeste. Så kan du se, penslen allerede her nu, at så er det en prik. Så den er i hvert fald meget god til at lave øjne og prikker med, eller snevejr, hvis du skal det. Og du kan se her, selvom jeg har valgt, at de skal være tykke begge to, så er malerpenslen meget tykkere end blyantstregen. Så malerpenslen, ja, jeg bruger den meget til at lave prikker, det der, hvor jeg synes, den er allerbedst. Nu har jeg lige tegnet noget, og det skal jeg ikke bruge. Så kan jeg gå herop i venstre hjørne. Deroppe, der kan du se, der er sådan nogle pile, der sådan buer lidt. De hedder fortryd-knappen. Så når jeg trykker på den, så forsvinder alt det, som jeg ikke vil have her. Det er ikke altid, du skal bruge fortryd-knappen. Nogle gange er det også en god idé at bruge viskelæder. Lad os nu komme med et eksempel. Jeg tegner en cirkel. Nu har jeg valgt at bruge penslen her. Og det kan være, at nu er jeg kommet til at lave nogle streger der er lidt irriterende. Men jeg er faktisk ret godt tilfreds med en cirkel. Men ikke lige med de der to ekstra streger. Hvis jeg nu havde været oppe og trykke fortryd, så ville hele min cirkel forsvinde. Jeg gør det lige. Fortryd. Nej, jeg fortrød egentlig også, at jeg gjorde det. Jeg vil gerne have den tilbage. Så er der faktisk en pil, der går den anden vej. Når jeg trykker på den, så har jeg min cirkel tilbage. Så kan jeg gå op i viskelæderen, og så kan jeg viske de der irriterende streger, der lige kom her. Sådan så jeg ikke behøver at ødelægge min cirkel. Jeg kunne fx godt tænke mig at lave en bamse. Jeg er ret vild med bamser, og når vi lige er i gang, så hvorfor ikke lave en bamse? Nu vil jeg faktisk gå op og trykke fortryd, fordi jeg kan egentlig ikke lide, at den er så tyk min penselstreg. Jeg vil hellere have en blyantstreg. Så jeg gør lige sådan her. Så kommer det tilbage igen til der, fordi man også kan fortryde den anden vej. Men vi starter lige med blyanten. Når du tegner, og hvis du vil bruge det, der hedder malerspand, når du skal farvelægge, og den er rigtig sjov at bruge, så er det sindssygt vigtigt,
at stregen altid er lukket. Og jeg skal vise dig, hvorfor at det er vigtigt. Nu tegner jeg 2 cirkler, og se den ene her, den er ikke lukket der, og den anden er lukket. Og nu er det jo en bamse, jeg skal have, så jeg går lige op i min malerspand, som er oppe i værktøjslinjen der, ved siden af blyanten. Og så går jeg op i gul, og så starter jeg med i den første cirkel. Du kan se, den bliver gul. Når jeg så går over i den anden cirkel, som jeg ikke har lukket stregen og gør sådan her, så bliver hele siden gul. Men heldigvis så har jeg min fortrydknap, så det gør ikke noget. Så jeg visker den lige ud. Jeg visker også lige de her ting ud igen, for jeg gider ikke at have dem. Og så tegner jeg videre på min bamse. Nu vil jeg have, bamse skal lige have sådan en tryne eller en mule eller hvad det hedder, og en næse. Og det er en glad bamse. Og den får lige nogle øjne her, og der nogle ører. Ja. Nu skal du vide, at når jeg lige sidder og tegner nu, så har jeg faktisk været ude og købe sådan et tegnebræt. Fordi jeg tegner rigtig meget. Det var penslen, jeg ville have. Sådan der, fordi så kan jeg lave nogle virkelig runde øjne her. Fordi hvis du skal tegne med mus, jeg kan lige prøve at tegne bamsen med mus. Så skal vi have blyanten. Nu prøver jeg at tegne med musen. Jeg bruger godt nok også musen med den anden hånd, end den hånd, jeg bruger på min tegneplade, men det gør nu alligevel. Det er lidt sværere. Alt kan lade sig gøre med øvelse, så hvis du øver dig rigtig længe, så kan det selvfølgelig sagtens lade sig gøre. Fordi selvfølgelig skal man ikke gå ud og købe en masse udstyr, hvis det viser sig i overmorgen, at du faktisk ikke rigtig gider det her alligevel. Start med musen, start med de her virkelig, virkelig sjove udtryk. Fordi det er faktisk nogle gange, at det ikke rigtig, der er lige måske en lille hul her. At det ikke gør så meget, at de er sådan lidt skæve, kan man sige. Fordi det skaber også personlighed. Og nogle gange, hvis du kigger på rigtig mange tegnere, så vil du også se dem, der tegner tegneserier. Det er ikke fordi, det er skønt tegning. De er ikke blevet tegneserietegnere, fordi de tegner virkelig smukt, men oftest fordi de er rigtig gode til at finde nogle detaljer, eller fortælle nogle situationer, vi alle sammen godt kender. Det her, det er jo frihåndstegning. Det kan også være, at du tænker, at jeg er egentlig lidt mere til lige linjer, eller rene linjer. Så heroppe ved siden af penslerne og værktøjet, så kan du se, så er der en masse figurer. Det er der lige her. Og oppe i de figurer, der er der sådan en cirkel. Så hvis du klikker på cirklen, så kan du faktisk også lave nogle regulære cirkler. Og så klikker jeg på papiret, og så trækker jeg min cursor, og så kan jeg gøre min cirkel så stor jeg vil. Sådan. Og så klikker jeg lige uden for papiret, eller uden for min cirkel, så er det der. Og så kan jeg gøre det herinde også. Der. Og så kan jeg lige lave en lille læse. Bum. Jeg kan lige lave nogle øjne. Og nogle øjne. Og jeg kan selvfølgelig trække cirklerne, sådan så de bliver ellipser. Og når jeg skal lave nogle ører, så kan jeg jo gøre sådan her. Så tager jeg lige nogle cirkler igen. Jeg vælger at lave sådan nogle runde cirkler der. Men det kan også være, at jeg tænker, men jeg vil hellere have sådan nogle halve ører. Nej, den gider jeg ikke helt. Det må irritere. Jeg vil hellere have nogle halve ører. Sådan nogle halvcirkler. Det er jo bare at flytte dem. Sådan der. Så er det selvfølgelig virkelig irriterende, at der er kommet det der. Men det er der, hvor jeg går ind og bruger mit viskelæder igen. Fordi så kan jeg jo bare viske det her ud. Sådan der. Og så vil jeg også lige give den lidt øjne. Bum. Bum. Nu forresten også lige lave de der huller eller til det lyserøde her. Jeg kan så godt lide, der er lyserødt i ørerne. Sådan. Og så vil jeg lige give dem farver. En ting du i hvert fald kan være sikker på, hvis du bruger figurerne der er heroppe, de er jo fuldstændig sluttet. Så der skal du ikke være bange for, om der er noget, der pludselig farver papiret. Det er frihåndstegning, at det kan ske. Jeg synes personligt selv, at det er det sjoveste med frihåndstegning. Jeg synes, at mulen skal være lidt andet. Sådan der. Og så synes jeg, at skal jeg gå lige, når der er lyserød i ørerne. Sådan der. Og sådan der. Sådan der.
Sådan her. Så kan du virkelig se, at der er 3 forskellige bamser. En, der er tegnet med mus, en, der er tegnet på en tegneplade frilandstegning, og en, der bare har brugt de der regulære figurer, som du så kan ændre i formen. Og malerspanden, det er når det går rigtig stærkt. Er der mere, jeg tænker? Ja, det kunne også godt være, at du kunne tænke dig at kopiere de her bamser. Det kan være, at du tænker, jamen de er jo fantastiske hver især, og jeg vil egentlig rigtig gerne have flere af dem på hele siden. Så går du op i den, der hedder marker, heroppe i venstre. Trykker du på den, så kan du lave en rektangulær markering. Den trykker du på. Så kan du gøre sådan her. Så laver du sådan en firkant rundt om bamsen. Når du gør det, så du kan både flytte bamsen, hvis du vil. Hvis du tænker, jeg vil faktisk godt have den tættere på. Du skal bare lige være klar over, hvis du kan se over på den tegnede bamse med musen, at der kommer sådan noget hvidt ind over. Det er fordi, du måske skal lave markeringen lidt tættere på bamsen. Det har jeg ikke gjort. Så kan jeg gå op i kopier. Så går jeg også op i venstre hjørne og sætte ind. Så trykker jeg bare på sætte ind. Bum, så har jeg en til. Jeg kan sætte en mere ind. Skal jeg ikke lige gøre det? Jo, så har jeg en til, så flytter jeg dem derover, hvor jeg vil have dem. Det er også hvad jeg tænker, men jeg vil egentlig hellere have ham der er regulær. Så trykker jeg lige på marker igen. Og så hvis der jeg lige sådan tænker, nej, det gik ikke, det vil jeg ikke have. Gør lige sådan her. Det kan godt være, at nu den anden bamse lige kommer ind over, men skidt pyt, ved du hvad, fordi det er der, jeg bruger viskelæder. Jeg sætter lige ham ind her. Bum, hvor vil jeg have ham hen? Jeg har ham herned. Og så tager jeg lige en viskelæder, fordi det der ekstra bamsestykke, der kom der, det vil jeg ikke have. Sådan der. Og så kan jeg lige sætte ham ind igen. Jeg sætter ham derovre. Og så tager jeg mit viskelæder igen. Jeg glemte at sige, at når du skifter farve, så kan du se herovre er farveladen. Det er herovre, du klikker på den farve, du så vil male med. Du vær lige opmærksom på, om du er på farve 1 eller farve 2. Farve 1 er i hvert fald den, jeg altid bruger. Og hvis nu du tænker, at du vil have en farve, der ikke er her, så klikker du herover, hvor der står rediger farver. Klikker du på den, så kan du se, så kommer der en ny farvelade op. Og nu er der for eksempel lyserød hernede i min farve. Det betyder, at farveskalaen, der er herude, den ligger i alle mulige røde nuancer. Så kan jeg gøre den mørkere. Nu er den pink. Så klikker jeg på fej til brugerdefinerede farver. Bum, så kommer den lige herover. Kan du se til venstre. Så klikker jeg OK. Så er den deroppe nu som farve nummer 1. Så hvis jeg tænker, nu skal hele resten af siden simpelthen være pink. Sådan. Jeg brugte malerspanden, så bliver den pink. Jeg tror, at det her var det vigtigste lige i forhold til at bruge paint. Du skal vide, du skal øve dig meget, og lige i starten kan det godt være, at man roder lidt rundt i det. Men der er kun én ting at gøre, det er at klikke og tegne og klikke, fordi programmet, når du først lige har forstået det, for det er ikke særlig svært det her program, så begynder det faktisk at blive virkelig, virkelig sjovt. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.